fjerde etape er en bakket affære. 215 km fra Huy i Belgien, gennem Luxembourg og frem til mål i Verdun i det nordlige Frankrig. Første del af dagens etape byder på flere stigninger i kategorierne 3 og 4. Efter 51 km er det lykkedes 9 ryttere at få et solidt hul ned til feltet. Blandt dem Telekoms Udo Bøls, Christophe Agnoluto fra Asche Dessert, Rabobanks Michael Bogert og måske allermest interessant Bobby Julik fra Crédit Agricole. Bagude i feltet jagter US Postal de 9 udbrydere. Lance Armstrong og Bobby Julik har nemlig akkurat samme status i det samlede klassement. De er begge to 21 sekunder bagefter løbets førende rytter Stuart O'Grady. Det høje tempo får feltet til at knække over i to dele. CSC Tiskali ligger i den bagerste, og det ligner absolut ikke den perfekte dag for CSC. Med omkring 80 km til mål er den 9 mand store udbrydergruppe ikke længere i stand til at holde tempoet. Forspringet er skrumpet ind til et lille minut. De bliver hentet kort tid efter af den store gruppe med US Postal og med Onse i front. Og så kommer CSC-mandskabet på arbejde. Med omkring 60 km til mål er bagerste gruppe kun 50 sekunder efter, og det er her Laurent Jalabert for alvor sætter kræfterne ind. Det lykkes for Jalabert og de andre ryttere at lukke hullet, og efter 37 km er feltet igen samlet. Og den manøvre har givet mod på mere. Ludo Dirksens fra Lambre stikker af fra feltet. Jalabert og Ibanestos Francesco Mancebo følger lige efter. Tilbage i feltet er det nu Bonjour-mandskabet, der står i spidsen for forfølgelsen. Med 11 km igen er hullet ned til feltet øget til 1 minut og 10 sekunder, og forrest i feltet er det nu Crédit Agricole, der forsøger at forsvare Stuart O'Gradys gule trøje. Med 3 km igen er Jalabert alene i front. Nu gælder det om at få så stort et hul som muligt ned til feltet. Hvis Stuart O'Grady er mere end 45 sekunder efter, så er Jalabert i den gule trøje. Men Laurent Jalabert har ikke i sinden at køre mod målet alene. Han venter på Ludo Dirksens, sandsynligvis fordi han ved, at han kan slå ham i spurten. Så er vi inde på opløbsstrækningen. Ludo Dirksens kigger sig tilbage. Begge venter på et initiativ til spurt. Men det er Jalabert, der sætter hele afslutningen i gang. En sikker Jalabert kører først over stregen. Feltet er lige efter. Laurent Jalabert vinder sin tredje etappesejr i Tour de France, og for CSC Tiskali er det den første. Stuart O'Grady kom ind med den forreste del af feltet, og det betyder, at han reddede den gule trøje i denne omgang. Laurent Jalabert er nu kun 19 sekunder bagefter manden i gult. Laurent Jalaberts fald fra en stige kostede store rygsmerter og en ødelagt forårssæson. Derfor var det en ekstra lettelse for Jalabert at få årets første sejr. En grande joie, je crois que c'est la concrétisation de tous mes rêves au départ de ce tour. C'est une victoire d'étape. Dieu sait si c'est difficile d'obtenir une victoire sur le Tour de France, mais je crois que aujourd'hui on s'est donné la peine, on a travaillé pour ça, et c'est une belle récompense. Et est-ce que vous êtes bien remis de votre blessure de février ? Et j'ai encore des soucis, je ne cache pas, j'ai toujours mal au dos. Et puis d'ailleurs ça se remarque un petit peu sur mon vélo, je suis vraiment plus dans l'axe, je suis un petit peu tordu, mais je crois que quand on est sur le Tour de France, il ne faut pas trop penser à la douleur, même si je me fais soigner tous les jours. Si c'est vrai que ça me gêne par moment, j'ai quand même bon moral. Det er jo fantastisk, ikke? Altså, vi er jo færdig, så jeg var enige om, at vi var egentlig på vej hjem, ikke? Fordi at det her, det var sgu ikke godt nok. Vi var kørt ud af løbet egentlig. Vi sender vores rytter frem, ikke? Og siger, nu er det nu eller aldrig, ikke? Hvis vi skal med det her cykelløb, og de kører et fantastisk cykelløb, ikke? Og henter de forreste der, ikke? Og bagefter så kører Laurent, som vi alle ser, ikke? Det er helt vildt. Sat du ild til ham, eller er det sådan noget, Laurent gør på eget initiativ, at de skal ikke gøre os til grin? Jeg tror, det er noget, han selv gør, ikke? Altså, vi har ikke troet ham med, at han skulle ud og køre nu. Jeg var godt klar over, at Laurent, han var godt galt i skralden, fordi at de har kørt som vildt foran for at sætte os.
Og det lykkes ikke, og så er der ingen tvivl om, så skal han op og vise, at han er altså. Hvad betyder det her for jeres hold? Det betyder alt. Det er fantastisk. Nu er der jo lige pludselig moral på, ikke? Så nu det er noget, vi har brug for det her. Fordi den har ikke været alt for stor, moralen her, lige de sidste par dage, så det her, det er super. Det er jo perfekt for os, at jeg ligesom kommer lidt ro på nu, ikke? Og giver lidt moral også til morgen til holdløbet, så en stor dag i dag, synes jeg. Det er det, man kan gå to veje nu. Enten kan man sige, nu er turen reddet, nu kan vi slappe af, eller også så kan man sige, det her har givet ny moral, nu skal vi have mere. Hvad gør I? Nej, men jeg tror da helt sikkert, altså, når vi er med til at lukke sådan en hul der, så ved man da, at altså, det var jo hyggeligt svært, ikke? Det giver dig lidt moral, og ikke mindst for Laurent, altså, jeg tror han bliver bedre og bedre i løbet af turen, så jeg tror, han vinder en etape til. Klokken 17.27 trådte Laurent Jalabert ned fra podiet. Den hungrende verdenspresse vil have svar på alt. Op på cyklen igen, lygterne kalder. Dopingkontrollanterne skal på deres specielle måde have forivet dagens etapevinder. Turen 2001 er reddet, og arbejdsgiveren kan smile, mens der er rosenord fra turens chef. Je crois que pour le tour, pour Jalabert et pour le public français, c'est une excellente chose, car voilà un champion qui avait été très malchanceux cette année en particulier, qui n'avait pas gagné d'étape dans le Tour de France depuis longtemps, même s'il avait porté le maillot jaune depuis un jour l'année dernière. C'est un champion qu'on aime bien en France parce que c'est pour moi un coureur intelligent qui a le sens de la course et aujourd'hui il a profité de sa science de la course, de son intelligence pour trouver l'ouverture à 30 km de l'arrivée après une bataille très difficile et remporter une victoire dans une étape qui restera de mon point de vue sans doute l'une des plus belles de ce Tour de France 2001. Somebody lead or barn. Der netop havde forrettet sit første pottebesøg, tiljublet Jalabert efter at have afleveret den nødvendige tårn til dopingkontrollanterne. Autografjægeren er ved at mase dagens helt. Imens sætter mekanikeren på sin sædvanlige stille façon stjernens arbejdsredskab fast på taget. Ja, det er jo fat. På hotellet får både cyklen og hovedpersonen selv et hurtigt bad. Lettelsen hos alle på holdet er ubeskrivelig, mens Laurent Jalabert, som vanligt, er beskedenheden selv. Alors Laurent Jalabert, après cette saison très très difficile pour vous, vous avez été malchanceux au mois de février, d'avoir, après tout ça, d'avoir gagné aujourd'hui, quelle est votre réaction? Je suis très heureux, je crois que c'est la meilleure récompense que je pouvais espérer. Après, c'est vrai, un début de saison difficile, un accident qui m'a éloigné du peloton pendant plusieurs mois. Ça a été vraiment dur pour moi de retrouver le meilleur niveau. Et je crois que j'arrive vraiment sur le Tour de France au bon moment. Je pense, en forme ascendante. Et voilà, quoi. Je crois qu'un résultat comme ça, si tôt dans le Tour, c'est bon pour tout le monde, quoi. Pour moi, pour l'équipe, pour les gens qui m'ont fait confiance, en fait. Je sais que ça a été difficile en début d'année. Mais je crois que c'est la preuve que j'ai encore du potentiel. Vous avez déjà gagné beaucoup, beaucoup de victoires, mais cette étape aujourd'hui, est-ce que pour vous, est-ce que c'est un petit peu particulier? Oui, c'est particulier de toute façon, parce que c'est une grande victoire, je crois. C'est une grande victoire parce qu'elle est, elle est sur le Tour de France déjà. Une victoire d'étape sur le Tour, c'est pas rien, c'est important. Et puis c'est parce que c'est ma première victoire avec la nouvelle équipe, avec CSC Tiscali. Et je crois que c'est la première victoire aussi pour eux sur le Tour de France. Je crois qu'elle est pleine de symboles, quoi, à tous les niveaux. Et je crois que c'est une grande journée pour tout le monde aujourd'hui. CSC Tiscalis Laurent Jalabert vandt i dag sin karrieres tredje etappesejr i Tour de France. Det gjorde han i en spurt med Ludo Dirksens, der kom ind i samme tid. Med sin etappesejr i dag er Laurent Jalabert rykket 23 pladser op i klassementet til en flot anden plads.